var super dejligt at tage trøjen overhovedet. Det var rigtig godt at komme ind og spille med dem. Der er selvfølgelig stadig nogle reaktioner, der mangler lidt, men jeg synes, det var rigtig, rigtig fint. Jeg er kommet godt ind og har fået en indsigt i, hvordan vi spiller, og hvad man skal gøre som angriber. Så jeg synes, det var super fint at tage en hel del med ned herfra.